Laver du blog nu, eller hvad? Nej, overhovedet ikke. Ej, hvor sød for de små børn. Det var bare meningen, at de skulle have været med derovre, som er gået. Hvad? De der små børn, der går der. Nå, de tager et land, ja, med svigerfamilie. Fordi de nåede ikke toget. Jeg skal bade. Ja, det skal jeg også. Det kan lige være fedt. Det er mig og Viola, ikke? Vi skal bare spille. Vi skal ikke i badeland, Maja, kære. Fordi at der er rigtig mange klamme mennesker. Ja, ja. Det var fedt. Jeg har ikke badet. Så vi skal bare hygge som gamle mennesker med kaffe, ja. og skal bruge en masse penge på noget ligegyldigt lort ind. Ja, smag. Der er noget til børnene. Finder noget til børnene, som vi har. Så er vi så kommet til den mest eftersøgte del af landet. Det er simpelthen isdungen. Der er voldsom gang i den. Alle steder, faktisk. Nu er vi bare tilbage til Hynna for at chille. Fordi toget gik ikke lige. Der er sådan en tog, der kører rundt. Det var meget sjovt. Det var lige starten af videoen. Det er hyggeligt. Nu skal jeg mig tage noget undersøjt, noget vin og boblebad. Nu skal jeg lige måtte drikke i boblebadet, jacuzzi. Altså ikke vores egen, men altså feriehyttens. Så ser I sådan her, ser en sovende Philip ud. Han sover bare hele landet i turen ud. Du ligger hvad? Mit ansigt, imens jeg ligger og sover. Dit hår, skat. Så vi kommer tilbage i jeres hytte, og nu skal vi skal udskyde med noget bue, tror jeg. Og så skal vi da også klatre lidt. Så det bliver jo mega spændende. Altså, det gør det. Og så senere, tror jeg, vi skal i boblebad. Mig og englefjæs. Det går rimelig godt. Vi vender rimelig meget over taberne fra Jylland. Vi ungner nu. Vi ungner. By the way, den mand, det er min kærestes søster. Hvad? Det er helt vildt, du. Men han er meget stor, så man skal huske at trash talker, mens han ikke kan løbe efter en. Okay, nu prøv det der med uden at sigt. Uden at sigt, bare pløk løs. Bare det virker for dig. Du ramte. Holy shit. Vi prøver igen. Ingen gang til. Vi når dig. Det virker. Du ramte. Det er bare sådan, vi skal gøre jo. Så vinder vi jo. Vi skal lige se tæt på. 16. 22. 24. Ej. Det var ikke engang rekord, mand. 24. Yeah. MB. Det var da noget pis. Vi vinder det her alligevel. Jeg er lige glad for nok. Det er bare det, du skulle have gjort først. Det er bare at filme mig selv. Ja. Så kan jeg det godt. Det sidste skud, sidste kamp, sidste mand. Pøls! Ej, var det der rammer? Var det pølsen? Det var pølsen. Det var pølsen. 25. 26. Du må finde på noget selv! Du skal ind og handle mad. Det er seriøst god mad. Nu må vi se, om det bliver godt eller det er lort. Det er skrald. Ja, husk nu at få det hele med, ikke? Han er faktisk ret klog om det. Han plejer at være det i hvert fald. Nu har vi... Nu har vi spist mad. Nu skal vi ned og bowle. Vi skal ned og bowle lige om lidt. Vi skal ned og bowle om lidt, tror jeg. Lige her. Lige helt. Det kan I ikke se. Se, det er hende her, der larmer. Hvad er det, du vil sige? Hvad vil du sige? Jeg kan nu ha
Kom så, skat! Kom så! Kom så, Nana! Er du mange gulder, skat? Skat, du lige selv været heroppe. Jeg har ikke været oppe i det her. Det er jo kun for børn, jo. Jeg har ikke været deroppe. Så er jeg afsted med dig. Kom så. Kom så. Philip, han er kedelig. Det siger så lidt om Majas mentale alder, egentlig. Hey! Hva? Så er det nede i Jylland. Det er så kæresten og hvad hedder det? Doveren, der leger. Ja. Altså, er det der, hvem fanger hvem, eller hvad? Oh, shit. De er jo mega glatte, de der. Så har vi også været i Jylland. Vi kommer ned og bowl, og jeg taber sygt meget. Du fik en strike! Jeg formåede at få en kegle. Jeg kan se, der ligger en kegle ude i siden. Det er mig, der har fået det derude. Så der har jeg lige point til gode, så de andre lige kan rense den. Så skal du. Det er dig, der kommer til at rense den. Hva? Jamen, det tror jeg heller ikke, den gør. Så. Ja. Men han fik det næsten sin kegle, som er lige der. Skal vi lige have angry faces? Angry face. Så. Den er faktisk ret ned. Nej, det er den. Yay! Kan du gøre sådan lidt spændt? Og så får Sofie lov til at skyde på mig næste gang. Hey, sådan er Carina! Ja! Se, hvis du har gjort det første gang, så er det muligt for at lave en spærre efter andet skud. Nej, så er nu lige skud. Der er ikke nogen kejl. Ikke noget. Kom så, skat. Ja. Så er bolden slut. Jeg fik drukket 1000 øl. Og han tabte big time, man. Jeg vandt så i brugskydning, så der er det. Nej, det gjorde du heller ikke. Og jeg vandt over den bror. Ja, over den der. Ja. Ja, men du har så mange brødre, skat! Jeg er bare jysk. Jysker, det klipper bare mere end andre gør. Eller kan det ikke finde noget provision? Der er videre ude og bowle. Nu skal vi hjem til hytten. Og jeg tror, vi skal drikke en 40-80.000 bare eller sådan noget. Mens det er jo en jysk familie, så de drikker jo altså næsten mere end... Ja, næsten mere end jeg gør selv, så det er jo rart. En lille land, ja. Der er nogle geder her et eller andet sted, der render rundt og hygger sig. Indenfor nu, tror jeg. Forkert. Hvad er spørgsmålet? Så er det jacuzzi. Hvad hedder boblebadet? Jacuzzi. Ja. Hvad hedder sækkestolen? Jeg vil sige en big bob. Du siger big. Nå, nej, crap. Jeg kan fejle det for mig. Det var da ikke min skyld. Vi er klar. Ja. Vi er klar. Hvilken af disse er ikke en frosten grøntsagsblanding fra Coop? Amerikansk blanding, hollandsk blanding eller kinesisk blanding? Det, nej, jeg tror, det er amerikansk. Det er det ikke. De spiser hollandsk gasoline. De burde spiser ikke grøntsager amerikanerne. Ja, det er amerikansk. Jeg tror ikke, det er rigtigt, hvad vi siger. Nej. Prep. Det må jeg ikke sige. Hvilken af disse er ikke en frosten grøntsagsblanding fra Coop? Amerikansk blanding, hollandsk blanding. Skal de have et billede af taberhold eller hvad? Ja, de spiser grøntsager i USA åbenbart. Nå, du har ringet til mig. Ja, men det var Carsten, der vidste det. Jeg er nødt til at gå nu. Okay.
Så det er fuldstændig tom. Det er jo noget underligt noget. Jeg fylder den. Okay, jeg går med. Ja. Så kan vi også lige se Philip, når han laver kaffe. Ja. Han så lavede vores dyrtjen, han sagde kaffemaskinen med til Alandia. Jeg skulle have kaffemaskinen med til Jylland, fordi jeg kunne ikke klare mig ude. Hvis jeg stod til ham, så han faktisk også til Nuni med. Jamen, det er faktisk rigtig hyggeligt, det hele. Det hele familien, Martin har jo sammen med mig, så har det jo en kæmpe familie, der, og 10 gange større end min egen, så der er jo alt det her, det er familie, jeg har taget her. Ja, det er det faktisk. Ja, 30 plus eller sådan noget. Ja, super 30 tror jeg bare er. Ved du hvad, hvor mange peber er der? Jeg tror der er 10. 3. 3? Nej, det er der ikke. Er der nogle svarmuligheder? Ej, okay, come on. Så 5. Så er det 5? Ja, det er mellem mig. 5. Så tager vi 5. Vi siger 5. Ja. Er det rigtigt? Ja, nu står jeg så lige og laver presseordning her. Det er faktisk rigtig godt. Det skal laves ordentligt, ellers kan man ikke arbejde med det. I skal næsten se noget sjovt her lige om lidt, hvis I ikke allerede har set det. Det er hans muffins. Muffins? Det er de der kager der kommer fra den der. Hvor? Jamen, den her, den er stadig den der. Nå, hvem er det? Det er lige præcis. Altså, man kan jeg ved ikke, man kan få en ud helt. Der er bare. Nej, den er ikke ud. Nå, okay, men... Jo, der, kom! Ja, super. Sæt ikke den på bordet, din kejle, mand. Nå, men... Den er ikke stokket okay, nu. Okay, det tror jeg bare, vi klæder fra, at det er det. Det er jo for smidt af redigering. Eller for Søren. Er det ikke din første super? Jo. Ja. Ej, jeg ser, det er smidt af rig. Prøv lige 12 kroner, det her i kaffe, mand. Kom ind, vi er klar. Kategorien er is. Ja, ja, det er professionelt. Hvilken is deler navn ved et aktivitetsspil for børn? Twister. Twister! Twister! Ja. Hvilken is er fremkaldt med fra et folkeslag med chokoladeovertræk? Det skal være en lille is med chokoladeovertræk. Opkaldt efter et folkeslag. En Eskimo? Det er ikke en vaniljeis. Det er en sodavandsis. Ja. Det er ikke det samme. Er det ikke? Men vi kan godt prøve. Skal vi se Eskimo? Ja. Eskimo. Korrekt. What the? Hvilket dansk drikkenavn er både navn på en konditorkage og en kendt dansk tv-figur, Philip? Og nu ved jeg det også! Åh, oh, nej! Det er flot. Jeg vil gerne vente til min kollega. Du har ikke mere tid. Det er en rigtig kollega. Så vil jeg gerne have et stedfortræder ind i stedet for, som lyder svaret. Martin, du skal skide færdig nu. Martin, skide hurtigt. Vi klipper her. Må jeg lige få spørgsmål en gang til? Hvilket drikkenavn er både navn på en konditorkage og en kendt dansk tv-figur? Kai. Er det et svar? Ja. Ja. Er det rigtigt? Ja. Så er det dagen derpå. Jeg føler lidt, jeg har drukket 3.000 øl i går. Det var noget med noget spil og noget... Jeg kan ikke engang huske det næsten. Og en dag skal vi pakke, så skal vi lige ind og have en kop kaffe. Og i dag, der skal vi pakke det sidste sammen, og så skal vi hjem til Danmark. Så du ligger jeg kameraet nede i kassen. Så er det...